Ja, ja, prøv lige at sige noget. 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 Fuck, du er grim. Du ligner en fisk i ansigtet. Jamen, jeg kan ikke sige, at du er grim. Du ser faktisk ret godt ud. Prøv lige så stille, ikke? Jeg kunne fandme godt. Jeg troede, det var din karakter, der sagde så. Hvad? Prøv lige. Der var en flue. Sådan der løber høns, skulle da ikke på sin hoved. Prøv lige at kigge på hans hoved. Sådan løber høns, skulle da ikke. De plejer sgu da have sådan en helt stiff hat. Sådan hovedet, det er helt stiff, mens kroppen bare bevæger sig. Jeg hørte også en flue. Ah! Ej! Det er bare en høn. Ah. Hvad er det? Det er bare en høn. Ja. Klart, mand. Vi er på business nu, mand. Hallo. Der er sådan en ting her, en notesbog eller et eller andet. I do not know what happened to her. She changed. She went crazy. She's eating everything. Jo. Det lyder som min kæreste. Ej, hold kæft, jeg spillede lige godt lavet. Jeg troede faktisk, det var skrald. Det er meget bedre kval end Phasmophobia, for eksempel. Nu kan vi skide i bukserne i HD. Ja, præcis. Hov, man kan tage våben. Hvad fanden tager man? Hvordan bruger jeg den? Jeg har taget en style. Der ligger flere. Jeg tror, det er weapons, vi kan smack ham in the face. Så er det bare, hvordan fanden man slår. Det finder vi nok ikke ud af, før vi er døde. Do not go into the barn. She's gone. The kids are gone. I do not have anything to live for. I'm going to use myself as bait and trap her in the barn. Hvordan fanden har han haft tid til at lave de der notes? Det ved jeg da ikke. Altså, det er rimelig overskudsagtigt, mens man er på jagt efter en dæmon eller et eller andet. Ja. Hvad var det? Hørte du det? Ja, det hørte jeg godt. Bil? Ej, hvad er det? Jeg hørte et eller andet, der er sådan... Ej, Matt, stop. Hvad er det der? Der var en eller anden, der bevægede sig ud i køkkenet. Jeg så en skygge. Det var mig. Så du det? Ser du det der? Så du det? Så du det? Han er oppe. Kig over på hovedet. Den kommer ned i trappen, Mikkel. Kig. Ej, der er en vindmølle. Hvad? Ej, hvor ser han dum ud. Men han er sgu da ikke uhyggelig, ham der. Ej, ja, han... Er du en dame? Hvad fanden? Du skal derfor tage dig så godt ud. Så du skal ikke sige, at du ser godt ud som en mand, jeg godt kunne dig. Jeg ved sgu aldrig med dig. Jeg er faktisk mere bange for høns, end jeg er bange for ham. Ja, det er jeg faktisk også. Hvad? Han æder hønsene! Hvordan kommer jeg efter os nu? Hvorfor fanden lyder den der høn ligesom en gris? Jamen, det forstår jeg ikke. Hvorfor er han en gris? Hov her! Der er noget her! You do not need to use that. Nå? Hvorfor fanden er den her så? Jeg har ikke panden mere, tror jeg. Jo, du har den i hånden! Slå ham! Åh, hold da kæft, mand! Prøv lige at gå til siden. Nu skal jeg lige prøve at åbne døren, Matt. Er du klar? Ja, prøv at åbne døren. Stille og roligt. Det er fordi, jeg har store kræfter. Hvorfor kan jeg ikke åbne den nu? Prøv lige at bruge din store, stærke arm. Dorsbånd! Okay. Der stod op ovenpå, Mikkel, ikke også? Ja. Og sådan en lille note. At hende der, Karen der, hun var ved at blive sindssyg. Men hun godt kunne tænke sig at slå kyllinger med en stegepande. Hov, der ligger alle her. Der er en cutter. En wirecutter, lige hernede. Når du er allerede herinde, hvad fanden? Har jeg ikke noget? Der er bare notes. Jeg tror, vi skal bruge wirecutteren til at skære et eller andet. Hvor er han? Hvad laver han? Hvad laver han? Hej! Sådan, så han kommer højre side. Hej, hvor skal jeg gå hen? Du havde jo wirecutteren. Han kommer ned nu. Jeg ved godt, hvor vi skal bruge wirecutteren. Over ved et andet hus, Matt. Der er der en lås på, vi kan cut op. Der er han. Jeg ser ham. Han er sur! Spis hønnen! Hvad laver han? Står han og pisser op ad træet? Hvad for en karakter er du? Og du er manden.
Du er også en mand nu. Hva? Du er sådan en mand med sådan nogle kæmpe store sideburns. Ej! Så er det nu. Nemt. Hvad fanden er det herinde? Farm equipment incorporate all-in-one poison for noxious plants and insects. 45 bags. This product must be mixed with water to activate. This product is expired and may not work. Not for animal or human consumption. Vi skal fodre det her til ham, så han dør. Vi skal fragte alt det her lort med ud og lægge det, så han kan æde det. Lad os lægge det ud. Jeg ved ikke, om vi bare skal lægge det her lige ud for... det var dig. Lige her, han render æder her hele tiden, jo. Spørgsmålet er, om det er ham, der skal have det, eller om høns, der skal spise det, og så spiser han høns, og så bliver syg af det. Hvad fanden var du fodret en pose til en høne? Er vi mænd, eller er vi... mænd? Jeg håber, det gør et eller andet, det her. Håber du ikke også det? Jo, jeg håber det. Vi bliver guddommelige! Tror du, det er et sted, hvor han skal ind, og så dør han? Jeg henter ham! Hvordan skal jeg hente ham? Men hvad fanden hvad skal vi gøre med det der money bags der? For der er jo vand herude. Og vand i the water hane. Og i toilettet. Jeg kommer. Lige der til... AAAAAAH! Lige der til venstre, der ligger statuen. Du skulle have været grisen af mig. Ej, men du så mega varm, når du kom gående. Sådan en fed, grim mand. Du er back! Men hvad fanden skal vi nu? Var der ikke noget inde i the barn? Hvad var det, vi skulle have derinde? Jeg har åbnet laden derinde, så vi kan lige bo mellem huset og laden. Holder du øje herude, hvis der er, så går jeg ind. Han kommer. Hvad mener du med, at jeg står herude og holder øje? Stop. Hvad var det, der var oppe i laden? Jeg ved det ikke. Det er der, der trow er, tror jeg. Ellers er den bare sådan... Hvad skal du da her? Put gassen i! Men skal vi seriøst bruge 45 bags? Det håber jeg altså, not er true. Det kommer da til at tage for evigt at slå ham ihjel. Er vi enige? Ja. Du kan se, den ligger. Og hvad skal vi? Hvad sker der så? Nu ligger der bare vand, og hvad så? Jeg ved det ikke. Skal vi så bare stå og kigge på det? Skal der ikke mere vand i? Tror du, det er fordi, vi skal vente på, at han kommer hen, og så drikker det der? Jeg synes, det giver meget lidt mening, at sådan en der en entity af en eller anden form skal gå hen og drikke. Jamen, han er jo tørstig, Matt. Han har et mange kyllinger. Han er en bag lige her. Og en køjling. Det er sjovt, fordi køjling og killing, det er bare det samme ord, når man siger køjling. Spørgsmålet er, om vi lige skal forsøge at vente til den er... Den er løbet tør igen, den her. Hvis du står og kigger den vej, så kigger jeg ind igennem laden. Skal vi bare stå her og glo, eller hvad? Så du ham inde ved døren? Jeg så ham nemlig. Jeg så ham, hvad var det her? Så her og spytter. Så du ham? Ja, præcis. Nu ligger han med røven face first. Nej. Hvad? Jeg mener, han lå med røven. Nu kommer han. Okay, han løb. Han tåns efter os. Årh! Jeg havde ikke forventet det der, Matt. Disco, disco, voilà. Vi skal have en høne ned i giften. Det giver faktisk rigtig god mening. At vi alligevel fandt ud af det. Kom. He's inside the heese. Det var vi hele vejen ud om. Ad! Hvad er det? Det ligner, der sidder sådan en The Grudge-figur eller sådan noget. Ad! Ej, og nu kommer han også. Han kommer. Går du ind igennem huset? Ja, yeah, nice. Nu forgifter vi hans food. Den er giftig nu. Er han derude, eller hvad? Ja. Ud og lægge hønnen. Han kommer. Læg, smid den! Jeg kommer helt i panik. Jeg lægger den lige heroppe af hans nums. Sådan der. Spiser han den nu? Hvad? Han går væk fra den? Kan han ikke lide god mad, eller hvad? Han kommer. Han har den! Jeg tror, vi fik ham. Nej. Vi skal gøre det 8 gange mere, Mikkel. 8 gange? Ja, han er nede på 7 nu. Vi skal bare proppe ham med kylling. Og bamse. Og ælling. Det er sjovt, han altid skal hen og stå ved det træ. Jeg tror også, at han tisser. Han holder ikke ved den, og han har ikke taget bukserne af. Hvordan gør man det? Han har spist den høn, du smed. Jeg har en ny. Jeg går den anden vej. Han kommer! Han er inde i luden, laden! Han er inde i luden.
Jeg aner ikke, hvor han er henne. Han render herop, men han kommer ind til huset nu, tror jeg. Ja, nu løber han ind. Jeg tror, han kommer ud af bagdøren og æder den der hegn, der ligger der. Ja! Han æder den nu. Yep! Han er et. Hvad der her løber om og finder den høne, der er spawned. Ja! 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 Fand med ja! Han spiser ud foran hoveddøren nu. Han spiser ud foran hoveddøren nu. Perfekt. Jeg løber om til giften, hvis der er hovedet mere gift tilbage. Jeg tror, vi skal have en bag mere, Matt. Han er nede på tre. Han er inde i the barn. Han er inde i the bear. He's in the bear era, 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 era. Ja nu! Ah! Bare rolig, jeg ligger en høne ved ham. Nej, nu får han sikkert liv, fordi han har spist dig. Nej, nu spiser han en høne. Nej, det måtte han jo ikke. Skal du tage statuen? Ej, var han der i tiden? Vi var så tæt på, Matt. Nøbt. Nej, han er på 4 HP nu, Matt. Han har 4 HP. Ah! Åh, sat. Slap dog af. Jeg kiggede lige mod the barn, jeg ikke set der. Og så hører man der, pssst, lige op i øret af mig. Er der stadigvæk poison deromme, tror du? Ja, der er en lille smule tilbage. Så skal jeg fandme skynde mig, så skal jeg fandme skynde mig, så skal jeg fandme gå hurtigt. Jeg tror, det er en rigtig god idé, Mikkel, ikke også? Mm-hmm. Løber han lige der? Han går om foran nu. Jamen, der, han må ikke få den her. Jeg har den. Nej! Jeg efter dig nu, Mikkel. Nej! Nå, åh, thank god. Hold kæft. Mikkel, jeg prøver lige noget dumt, ikke også? Ja, det er så godt at gøre dumme ting. Han dør, hvis han æder dem der. Han mangler bare to. Han skal bare æde dem der. Spis dem, fede mand. Spis dem. Hans numse er stor. Man kan ikke slå ham. Jeg tror bare han går ned og sover eller sådan noget. Jeg tror, at han går ned og tager kyllinger, eller hvad? Det er sgu da ikke en mand. Hvad? Så er det nu, vi skal tage trillbøren. She's too heavy. Ej, hvor fedt. Ej, hvor er det godt lavet, det her spil. Kom nu afsted, for fanden. I wonder if you know. You live in Tokyo. Now you see me when you see me. Fast and Furious. Altså, hvem fanden har approved det lort der? Okay, drenge. Vi skal have en ny mission til vores spil. Hvad skal det handle om? Jeg har det. En fed kælling og nogle forgiftede kyllinger. En fed kælling og nogle kyllinger. Så er vi ikke. Åh, kæft, du er grim. Ej, du ligner sådan en hest. Jeg kan faktisk godt huske det her sted. Klam kællinger på trappen. Hvad? Er det Britney Spears? Hun går den anden vej, Matt. Hun går den anden vej. Ad, det er klam, hun bare står derovre. Hvad tror du, hun laver? Hvad tror du, hun tænker på? Hvad tror du, hun vil? It's Britney, bitch. Hvad er det? Så... Hvad var det? Jeg tror altså, vi skal op forbi hende. Der. Matt, hvor er du? Matt? Hvad er det her? Hvad er det for lyd? Hvad sker der? Hvorfor gør det? Hvad var det? Ej. Nej, der er låst. Nej. Hun er hernede. Nej, hun er ovenpå, for der er jo ikke, hun kan ikke åbne dør hernede. Det kan faktisk godt være, det er mig, der skal tage the hit, fordi jeg har den der grå doll. Jeg mener, der er et eller andet med det. Det er sådan, der beskytter en, når man bliver ramt. Så hvis jeg tager... Jeg tager en forhold, Matt. Så er du alene. Nej. Hvad er med det? Ej. Nå ja, loftet, op på loftet. Er det ikke det, hun er? Hun kommer ned ad trappen nu. Bare rolig, hun går ikke efter os. Hun tager den anden vej. Nej, det går hun ikke! Hun holder bare derude og kigger. Den anden vej. Hold kæft, jeg snød hende. Er du ovenpå eller nede med mig? Den detalje, fordi vi lige var ved sammen før. Ja, stop.
Oh shit! Matt! Du er oven over mig nu. Det er løgn. Det er mig, der er der. Er det Kia, jeg har fundet? Jeg er ude i the main hall. Hvor er du? Jeg er nede i kælderen. Var hun ikke nede under sammen med dig? Jo. Ja, hun er fandme ikke mere. Ej, Matt, fuck nu ulækkert. Du bare efterlader mig hernede. Jeg kan... Her, der er en trap. Yeah. Hun er! Hvor er du? Kom. Basement key. Vi har det. Nu kører vi. Der er en doktor stak af. Jeg ved ikke, hvor fanden den lagde. Ah! Nej! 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 Mads, jeg batter! Kom! Det mener du ikke? Vi skal have mere wood. Jeg er sikker på, at lunder herovre et sted. Fuck! Hjælp! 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 Aaaaaah! Hvorhenne? Jeg var lige nede i gangen. Nej, Matt! Prøv at se, hvor grim du er. Ej, er det mig? Prøv at se, hvor grim du er. Så kører vi. Lægger nøglerne, det er altid det samme sted, eller? Det tror jeg ikke. Hvorfor kan du opdage, når døren åbner? Åh, jeg fik et chok. Det er i hvert fald ass first, face first. Ass first, head in. Basement key, let's go. Ej, hun tager mig. Men hun tager mig. Nå, hun tager mig! Hjælp! Hun er lige der! Hun er svag! Jeg tror, at jeg er død! Nå! Ej, hvor er du ulækker, mand! Down! Jeg har en! Så, tag den! Ad! Hvor er det kraftigt? Yeah! Okay, ny plan! Matt! Ny plan, du går alene. Vi skal ovenpå, for der er pacified doors deroppe. Du skal trykke venstre klik. Down! Ja! Jeg gjorde det! Shit, jeg blev bange! Hun er bag mig. Den er, jeg tager den der. Jeg passer fra hende, hvis du kommer. Hello? Hey. Har du wood? Nej. Men vi har wood herinde. Jeg tager det. Har wood? Kom nu. Put lort i! Fader, hvor du som er i himlen, heldig hvor dit navn kommer i det rige. Skal det vi ligesom i himlen, som leder sig op på jorden? Så! Hvad skal vi så nu? Så skal vi vente. Så nu, Matt. Kom. Vi skal finde hende, Matt. Ej, hvor fanden er hun henne? Kan du se noget? Hey. Hey, der er hun! Hun ligger her og sover! Skal vi brænde lortet? Ind med hende, du. Det var det. Man kunne brænde hende. Nå, men let's get the fuck out of here. Ja, job's done. Men hvad siger du så, Matt? Hvordan gik det den her gang? Jamen, i takt med, at vi er blevet meget mere manly og ikke bliver skræmt så let, så synes jeg, det gik meget fint. Jamen, det er fordi, jeg har dem her, Matt.
Det er rimelig akavet, når jeg ikke kan se, hvad der du sidder og hensyder til. Ja, prøv at se dem. De her store nogen. Jeg tror ikke, man må vise en klunker på skærmen nu. Hej med dig! Har du nogensinde hørt om knappen Følg inde på Instagram? Ja, selvfølgelig har jeg det! Jamen, hvorfor i alverden har du så ikke trykket på den endnu? Jeg tror sgu, jeg går ind og trykker på den nu! Jeg går derind lige nu, Mikkel! Jeg er fan af det, du laver! Jeg går derind lige nu! For jeg vil gerne støtte dig!